Okawasonic X massagestolen kommer med en brugervenlig skærm, som er nem at anvende. Vælg imellem forskellige programmer, hvor du er sikker på at finde dine favoritter. Læn dig tilbage og nyd en lækker massage. Du har under hele massagesessionen mulighed for at tænde og slukke for varmen i stolen samt fodmassagefunktionen. På displayet finder du justeringsknapper, hvor du manuelt kan styre stolens position og massagens intensitet samt hastighed. Hvis du trykker på auto, kan du hurtigt vælge mellem 12 forudindstillede programmer. Trykker du på den manuelle knap, kan du vælge netop den type massage du ønsker, og her kan du indstille stolen til at massere punkter i kroppen, der virkelig har brug for det. Her får du også mulighed for at vælge specifikke justeringer og airbag-massage, hvis du foretrækker dette. Under indstillinger kan du justere lysstyrken på skærmen og hvor lange programmerne skal være. Har du brug for massage et særligt sted, f.eks. ved skulderbladene, kan du trykke på den type massage du foretrækker og derefter trykke på spottene. Du kan derefter trykke på op og ned pilene for at finde det nøjagtige punkt. Når massagen er i gang, kan du nemt tænde for varmen i stolen, hvis du foretrækker det. Massage under fødderne kan også slås til og fra under hele massagesessionen. Når du starter en massagesession, scanner stolen din krop. Her kan du ved hjælp af pilene indstille massagekuglerne i stolen, så de passer perfekt til lige præcis din krop, hvis du føler, at maskinen har brug for hjælp til det. På den måde får du det maksimale ud af massagen. Fodmassage og varme kan nemt slukkes, når det ønskes, og massagesessionen afsluttes, når det ønskes. Som du kan se her, bevæger massagekuglerne sig både vandret og lodret, hvilket tilsammen kan skabe forskellige massagetyper. Massagen går hele vejen fra toppen af skuldrene ned til lænden og balterne. Luftpuderne fyldes op både omkring lægge, arme og skuldre for en behagelig tryg massage, og ved siden af hovedsektionen finder du 2 stilfulde højttalere, der kan tilsluttes din telefon. Her kan du se, hvordan luftpuderne fyldes op, samtidig med at massagekuglerne masserer ryggen. Dette skaber en utrolig behagelig følelse i hele kroppen. Med Zero Gravity-funktionen kan stolen lægges helt vandret, hvilket giver følelsen af vægtløshed. Den kraftige motor giver mulighed for præcis den type massage du ønsker, hvad enten det er en restituerende og kraftfuld massage eller en blødere og mere afslappende massage du foretrækker. Kombinationen af Zero Gravity-funktionen, lufttrykket i puderne og den vidunderlige måde massagekuglerne fungerer på, giver netop den ekstra behagelige følelse i denne stol. Det er måske derfor, de fleste, der har prøvet stolen hos os, ikke kan få nok af den. Vi har også udført en test af varmefunktionen i massagestolen. Her kan du se, hvordan varmeelementerne i rygsektionen opvarmes til en lækker temperatur på omkring 35 grader. Alt i alt er Okawasonic X en fantastisk massagestol, der er nem at bruge til en god pris. Den kommer helt til tops i vores massagestoltest.